Hvis du skulle afsted i morgen, og du skulle skrive et afskedsbrev. Jamen prøv at høre her. Altså, jeg skulle ikke afsted i morgen, fordi det kan jeg bare mærke med mig selv. Jeg er slet ikke klar. Men jeg vil ikke være en god soldat. Ja, og jeg synes, Bubber, du har det i dig. Det der bare spørgsmål, det er altså ligesom konsekvensen af det. Det er den, du prøver på at flygte fra, og det er egentlig også okay, men hvis du nu skulle forestille dig, at vi skulle afsted i morgen, og vi skulle skrive et afskedsbrev, jamen hvad vil du skrive i dit? Jamen tænk, hvis du skulle skrive dit sidste brev. Ja. Hvad vil du skrive i det? Jamen selvfølgelig vil jeg erklære min kæmpe kærlighed til min familie og mine børn og min kone og hvad jeg nu havde, men det vil være, altså... Jeg vil altid sige ting, jeg kommer sgu igen. Men det er også en god holdning at have, ja. og det er også den tanke, man skal have. Selvfølgelig er det ikke mig, at jeg kommer igen, men man skal jo tage stilling til, at man ikke kommer hjem. Altså jeg har altid levet med, at jeg skulle have en aftale om at tømme mit skab. Altså hvem tømmer mit skab, hvis jeg ikke kommer hjem? Mm. Har du sådan en aftale? Har du tænkt på det? Nej, altså, og ja, fordi du ved, efterhånden, jo ældre man bliver, så begynder man jo at tænke i pensioner, men altså, der har taget rigtig, rigtig mange år i mit liv, før jeg overhovedet koncentrerede mig om sådan noget der. Men hvis jeg dør, eller kommer ud for noget, hvor jeg ikke kan brødføde min familie, ja. så er der selvfølgelig tænkt på det. Men det er ikke noget, jeg begynder at koncentrere. Men har du styr på det? Ja. Det har du? Ja. Hvor skulle du begraves hen? Og det har jeg ikke lige styr på. Jamen er det ikke træls, hvis de graver dig ned et sted, hvor du ikke kender nogen? Jo, men det må de ligge og slås med. Altså, det er jeg ligeglad med. Fuldstændig. Men jeg skal ikke have noget gravsted. Altså... Jeg skal ikke have nogen due, der sidder der. Nej, men på er der nogen, der ved det? Det gør de jo så nu. Det er jo det, jeg tænker på. Altså, fordi min erfaring er, at det er egentlig meget godt at snakke igennem et par gange om året lige, at hvis man nu ikke kommer hjem fra arbejde, at familien lever videre, og de er glade. Det er i hvert fald noget af det, man som soldat helt klart skal have styr på. Ja. Fordi min erfaring er, at hvis man har styr på det, så har man meget mere energi og overskud til at få styr på det, man skal arbejde med. Ja, jeg bliver nødt til at tænke mere over det. Ja. Men kan du mærke lidt, det er egentlig sundt nok at få... Kan du det? Ja. Det er jeg glad for, du siger. Det er det. Og det får, ikke lige nu, mens vi snakker, men måske i nat, så får det får en til at reflektere lidt mere over, hey, jeg skal herfra. Det kan godt være, der var noget, det kan godt være, jeg lige skulle sige lidt mere, at jeg holder af folk. Det kan godt være, at jeg lige skulle huske at rose nogen lidt mere. Mens man er her, ja. For lige pludselig er du her ikke længere. For det der med, det kan jeg sige i morgen, glem det. Hvis der er noget, du vil sige, sig det i dag. Og det er det,